Velkommen til Gazelle, en del af Sunlight-gruppen. Vores industrielle batterisortiment er rettet mod sektorer med specialiserede løsninger til gaffeltrucks, materialehåndtering, rengøring og kritisk infrastruktur. Inden for vores transportsektor giver vi energi til bevægelse og udforskning. Dette inkluderer et bredt udvalg af batterier, som alle er afgørende for problemfri drift og robust ydeevne. Vores fritids- og livsstilssegment tilbyder friheden til at udforske og nyde. Det leverer strøm til et mangfoldigt udvalg af rekreative aktiviteter, hvilket åbner en verden af eventyr og fornøjelse. Vores løsninger inden for vedvarende energi udnytter og lagrer effektivt energien fra naturens egen bæredygtige kilder. Disse batterier sikrer pålidelig og grøn energi til fremtidig brug. At vælge den ideelle batteriløsning til din drift kan være en kompleks beslutning. For at assistere i denne proces tilbyder vi et dedikeret team af eksperter, der yder personlig vejledning og support. Med forståelse for både teknologi og dine behov, inviterer vi dig til at blive en del af vores LinkedIn-fællesskab. Hold dig informeret og foran i valget af de rigtige batteriløsninger til din virksomhed.